Så er det tændt, der går Martin, det er vist lang tid siden, vi sidst har set dig. Ja, det er det vel. Hvem er det, du har med? Det er det, Jonathan. Nå, og du har ikke nogen venner? Nej, jeg lever for mig selv. Bare tag det stille og roligt, okay? Nå, skal vi se at komme i gang, eller hvad? Spiller Draws Hoger. Indsats 1000. Mindste bud 1000. Loft 5000. Hallo? Ja, det er Martin. Hvor fanden er du henne? Ja, Du kan godt bare hænger på den, hvis du ikke kommer tilbage. Ja, slap af. Vent op, så snakker vi om det. Det er okay. Okay? Ja. Jeg går med. Hvad ser? Du vinder. Igen. Du sidder nok rigtig i held i aften. Mus. Kan du vinde? Fuldt hus. Jo, du vinder. Yes. Jeg skal være for mindst 50.000 mere. Jeg tror, du har overbrugt hele din held. Prøv at være med i dag, okay? Ja, jeg har styr på det. Og her er vi indsatsen. Venstre ud, 5.000. Jamen, fælder, jeg er med. To. Jeg bytter tre. Jeg bytter en. Jeg bytter to. Martin, du ved godt, det her det er din sidste advarsel, ikke? Ja, mand. Du har 24 timer. Hvad fanden skal jeg gøre? Værsgo. Det var mere din pige, ikke? Jo. Og ser. 4-1. Vent. Straight flush. Fuck. Nå, dit held er måske ved at være opbrugt. Det kan vel ikke den hver gang, altså. Skulle du faktisk 70.000 nu? Skal vi tage en kvitter i dobbelt? Jamen, tænd. Hvad siger I? Er I med? Ja. Yeah. Det er det, Anders skulle lige igennem, ikke? Toilet. Jeg
Nå, Martin. Din ven handler nok ven på sig. Ja, det... Jonathan har ingen venner, lever for sig selv. Dagen går med tunge skridt og dybet i hans sjæl. Og pigen skrev det sidste brev, det var midt i maj. Sommeren blev så kold i år, og morerne skreg.